Nu er der 3 dage til søndagsboblerne. Det er bare seriebobler, ikke? Klar? Jamen skal jeg bare køre den ud i en lang smør? Okay, så er jeg klar. Stræk ud. Action. Vi har knoklet i flere uger, og vi glæder os. One take. Always, baby. Første afsnit om 3 dage. Søndag kl. 12. Serieboblerne. Vi har knoklet i flere uger, og vi glæder os rigtig meget til at vise jer vores endelige resultat. Det er på søndag kl. 12. De første 4 søndage i december, der vil udkomme et nyt afsnit. Vi håber, I vil se med. Godt. Jeg kan ikke finde ud af det. Mr. One Take. Kom så. Kom nu for helvede. Det var godt nok det der. Det var klasse.